Første vinterdyr, Stef. Hvad siger du? Det er dit første vinterdyr, jo. Ja. Er det ikke det? Jo, det er mit første vinterdyr. Tillykke med det. Tak. Det var flot. Prøv at se pigen. Kan du filme over det? Ja. Se pigen. Kom lige ind der. Hold se. Op, for den sidder spads på, mand. Jeg vil høre, at den står på 7 meter fra dig. Det er fint. Jamen, Det er jo ikke noget, man gør på 20 meter, men man står simpelthen lige ude på dig. Jeg kunne ikke tage den anderledes. Altså jo, så skulle du have taget den chance og så sige, at man kan vide, om den ved, vi er der. Men altså, den står 7 meter fra dig, og du har den lige bringet. Du rammer den jo også. Det er jo super perfekt. Pressen. Den døde simpelthen den døde lige med det samme, ja. Jamen, prøv at se hullet. Du ser simpelthen lige midt inde i der. Og så går den lige igennem hele motorrummet på den. Ja. Det kunne den ikke tåle. Nej, og så er pilen oven i købet knækket. Ja. Kan du se det? Det lykkes. Tak. Ja. Det er første vinterdyr. Ja. Det er flot. Det er fedt. Det lykkes, du. Tak. Ved du, hvad den ligger? Hvor meget? Jamen, den ligger 5 meter fra os? Nej, den lå 15 meter fra os. Altså, ja, du skyder den på 7 meter, så løb den en 6-8 meter. Nå, sad vi ikke lige der? Nej, det gør vi ikke. Det lykkes. Man kan slet ikke forstå det. Altså,
Jeg så den. Så jeg så den, så sagde jeg, hvad? Der kommer et dyr. Og så sagde du, jeg har set den. Ja. Og så gik den om bag, så siger du, du bevæger dig for meget. Ja, jeg vidste godt, jeg skulle gøre det hurtigt, for den gik imod mig. Ja, og så lige da den var bag træet, så trak jeg. Jamen, og så kom jeg lige frem, så tænker jeg, den går lige imod mig. Det eneste, jeg kan gøre nu, det er bare at skyde den lige. Jeg synes, du bevæger dig ekstremt meget, men det var fordi, den var bag træet på det tidspunkt. Ja, men det kunne ikke se mig jo. Det kunne jeg så ikke se jo. Nej. Fordi jeg kunne se den jo, men jeg sad lidt skrot for dig jo. Ja. Så hold da op, hvor du bevæger dig. Men det var så lige, fordi der var et stort træ foran. Men den så mig slet ikke jo. Men den gik lige imod os. Den ville hen til os jo. Så jeg tænkte, ja, det var... Jamen, den stoppede jo der, så den kiggede på to store sorte... sortbjørne midt i en skov, og tænkte, at det var nogle store mørke nogen, der sidder der. Og så er man jo enten nødt til at tage skud, eller så er det tabt kampen, ikke? Jo, men ved du hvad, det er der effektivt drab, fordi den døde der lige med det samme. Jamen, og prøv at se, også et hul, det er jo helt vildt. Men en flot rå, var. Ja, hold op. Flot, flot, flot. Flot vinterpels også, på det her. Flot, hva'? Ja, vi skal ikke have med noget arbejde. Ja. Hvad siger du? Filmer du? Ja, ja. Jeg må lige se hovedet på den, ja. Ja. Flotte, smukke hovedet, det der. Ja, jeg skal lige få det her, den her Elsa. Kom og viser den. Det var simpelthen vildt, hva'? Ja, den er god ordning. Det er flot. Vinterdyr, hva'? Ja, sådan. Virkelig smuk dyr. Flot pels også. Nej, det er to flotte. Det er to flotte piger lige der, du. Ja. Men sådan er det. Sådan skal det jo gå. Så er nogle gode rygstykker for den der. Det glæder jeg til. Ja. Nå, nu er vi her. Så kommer alle arbejdet. Ja. Med bukke at gøre indtil videre. Det er min første rå, faktisk. Ja. Nogensinde. Ja. Hold da op, hvor den stod tæt på. Ja. Lige op i hovedet på os. Ja. Prøv at se, den har skåret ind i lungerne. Lige igennem lungen der, ja. Ind igennem lungerne, og så er den kottet heroppe i hjertet. Ja, heroppe i toppen. Snittet der, ja. Den er faktisk både ramt lunge og hjerte. Der var ikke noget at sige, at den døde med det samme, hva'? Nej. Det var nogle få sekunder. Den døde inden for 5-8 sekunder. Tror du ikke det? Jo. Ja. Det tror jeg. Det gik sindssygt hurtigt. Det var effektivt. Det var godt nok effektivt, der. Det har jeg aldrig prøvet at skyde mænd der. Men det... Jeg kunne ikke gøre det anderledes. Synes jeg. For godt.